Vi står på Skive banen, laver en lille playthrough til DM, så der bliver noget PD. Vi siger 2 for 10, hvis først er dårligt. Vi tager 2 for 10. Den blev lige edget lidt der i siden. Fin drive. Ligger 5 meter fra kurven. God start. Birdie. Så på hul 2. Par 3. 71 meter. Går egentlig bare lige rundt. Der er lige en mandatory, man lige skal rundt om. Så det er egentlig bare enten en forhåndsskip, eller så en baghånd, der lige holder. Så vi prøver lige baghånden. Ja, den blev lige lidt for bred, og så lige lidt for meget cut. Der er egentlig godt ret meget insight på det her hul. Bare lige følge den tæt, man kan lige se fairwayen, den skærer lige. Hvis man lige kommer for bred, så bliver det lidt for suppeagtigt. Har et meget langt bud for birdie, men vi tager den alligevel. Kurven er bare blind. Hul 3 fra 470 meter. Man vil egentlig bare lige igennem det gap her. Op og ligge på fairway, og så har man en forhånd med et eller andet overstabil op til kurven. Så en birdie. Kaster lige nemt det 5 her. Ja, en suppe. Lidt en suppemad herude. Ligger lidt til venstre på fairwayen. Prøv lige at flexe ned igennem. Stadig lidt langt, jeg har måske 90 til kurven. Jeg tror bare lige en lille skystone. Altså jeg har stort set ingenting herfra, så jeg prøver lige nemt det 5. Hejser split igennem. Kender mig. Tager en meget safe par. Hul 4, 104 meter, par 3. Egentlig bare et straight kast, og så er der forhøjet kurv, og så går det lidt ned bagved. Så man skal være lidt forsigtig op i greenen. Prøv lige en method her. Nix. Og endnu mere nix. Så bare lige op og scramble for en par her. Lille run. Hul 5 på 4, 239 meter. Man kan se her, du vil bare lave et 150 meter drive, ligge op foran hullet, pitch ind til kurven. Der er en mandatory, man skal forbi, så man kan ikke bare køre ind over i det første gap der. Meget svært. Hvis man får et dårligt tidsskud, så spiller man højst sandsynligt fra. Ethan McMahon. Hvis ikke jeg har lagt mærke til det, så har jeg fået en ny taske. Her, men det ser så godt ud. Nice. Jeg havde lige 2 mænd på cykel, så hvis jeg tjekker nu, så vil jeg komme. Ligger money. Jeg skal bare lige scramble op til kurven. Lille pot for par. Så har vi lige hul 6 fra 4, 157 meter. Lille placement shot, og så bare ind igennem 2 fairways, der splitter. Vi vil helst have højere gappet. Tager lige lille efter 3. 3 ligger lige i midten. Ligger sådan set fint. Sådan kan man også gøre. Jeg formår åbenbart at komme igennem det hele. Nu har vi et lille cirkel 2 bud for birdie. Jeg blev ikke lige konverteret. Har vi holdt 7 fra 4, 150 meter med en landing zone rundt om det hjørne her. Der er en lille mandatory, man skal rundt om.
Det er mit hadehul, så nu vil vi se, om jeg lige kan komme ud og ligge. Det ser meget fint ud. Ligger relativt godt. Har bare din baghånd hejser til kurven. Bullseye. Så har vi lige givet Peter, der finder min radar, jeg skal væk for et par dage siden, som jeg ikke kan undvære. Lige en lille tab ind birte. Stopper hul 8 par 4. Det er 197 meter. Brutalt. Der kommer en OB halvcirkel nede, man skal være indenfor. Så jeg kan bare lige få en gravity bomb ned, og så se om man kan pitche op til en birdie dernede. Det var lige højt nok. Niks. Vi er nødt til at lave en tunget vending her. Det er fint meter, jeg bare lige hånden ind i træet. Ja, det blev sgu til det her. Fint par. Vel 9, endnu en 150 meter par 4. Endnu en placement shot. Jeg kører forhånd flex ned til lig, og så er der igen 2 fairways, hvor du skal op til kurven fra. Ja, det var ikke så godt. Den var lige lidt for høj. Altså i forhold til hvor suppe det der kast det var, så har jeg en rimelig stor linje her. Men jeg står nu på green, så jeg skal ikke lige helt op. Meget dårlig ground reaction. Vi har lige en lille tester du freestyler. En lille møde. Så er en sikker par. Så en lille midtvejsscore. En under par, 2 birdies, en bogey. Dum bogey til en men sådan det. Og ligesom vi kan få scoret lidt på back nine. Det regner jeg med. Så ligger vi på 5 under par. Hul 10, par 3, 71 meter. Mandatory, man går bare rundt og skip for noget god ground play. Så ligger man op i cirklen i hvert fald. Det prøver vi lige. Så er en lille birdie chance her, straddle på knæ. Hul 11 par 4, 158 meter. Det er egentlig bare at mose noget straight ned igennem. Håb på det bedste. Der er ikke, altså, det er bare et placement shot. Så langt op som muligt. Så er lidt fast i tee-pad, men det er fint. Det er gode meter. Det ligger meget bedre end findet. Jeg tror, jeg cutter lidt ud. Jeg fik også nogle gode meter. Bare lige approach op til kurven. Tæt på den 3 der er. Det var sådan meget godt. Kom vi til at være lige til en birdie. Lidt sketchy putts i dag. Hul 12, 110 meter, par 3. Man vil egentlig godt bare lige inden om det træ, der står på midten af fairwayen. På en lille hejser og så op til kurven. Lidt tricky dog, fordi man skal ramme sin line rimelig godt for at ligge deroppe. Jeg fanger lidt uheldigt træ til sidst, der var også lidt inside. Men det er fint, vi er deroppe af. Det var en rod, jeg fangede, ikke et træ. Men vi har et lille bud, så det bliver nok en par. Yes. Det er den GG'er her. Hul 13, 105 meter kun. Jeg tror også det var 120. Par 3, meget tricky. Man skal sådan flexen igennem, og så skip op, før man har birdien i hvert fald. Så jeg prøver bare at tage en lille gravity bomb, lige på en flex, og så lade den pæne ud, og så se om vi har et bud deroppe. Den så meget god ud. Den ligger lige 6 meter cirka, det er meget godt drive. God birdie, meget god. Der er kommet ny tee-pad på hul 14. Det er meget langt. Det er en par 5 hele vejen igennem skoven. 239 meter. Det er valgt at placere tee-padden lige ved siden af en myretur godt nok. Så der er ret mange myrer på tee-padden. Jeg har det med, at på det her hul kaster jeg altid venstre. Det er sådan kronisk for mig. Nu prøver jeg lige at gå lidt mere mod højre på tee-padden. Så fyrer vi den her line.
tager lige 3 træer deroppe, men ligger på fairway. Det ligger rimelig money. Kaster lige en samlet. Vi vil bare gerne pyre den her. Jeg vil godt miste det træ, der lige der i midten der. Der kører på fairway nummer. Nej! Jeg rammer lige sådan den tyndeste gren. Det er fint, det er gode meter. Ligger rimelig godt. Altså i forhold til at jeg rammer den gren der. Det er gode meter. Har jump pot op for birdien. Lille igelbud. Hold 15 par 3, 120 meter. Det er egentlig bare en eller anden fairway driver. Du kan godt være til at holde ned, og så ned i cirklen. Så det prøver vi lige med næste et. Det ser egentlig meget godt ud, hvis ikke den er for lang. Har vi hul 16 på 3, 108 meter. Det er et øhul, men øen kommer ret tidligt. Så der er lidt tricky, fordi der er 2 gaps, fordi der lige er 3 der i midten. Så tager min trust hjem til 5 for en lille flex, og så skal den bare holde. Suppe. Jeg suppede den lidt. Jeg skal bare lige tabe den op og i for en bogey. Bare lige sidde ned. Passer det igen. Ja, ikke så godt. Tager en dobbelt. Glem det. Hold 17 par 4, 165 meter. Egentlig sådan form som spørgsmålstegn. Kør function ruller, og så ser vi hvad der sker. Der er en mandatory, man lige skal rundt om. Ligger lidt i suppen her. Der er en function ruller ude her. Lidt vild groundplay, men vi tager det. Lille jumper. Fint. Sikker par. Ja, sådan det. Hul 18, 120 meter på 3. Egentlig bare lige have lidt, der holder lidt turn, og så bare op i cirklen. Suppemad, men ja. Der ligger lidt suppe her, men vi prøver lige at tage os op til konen. Lidt ærgerligt tilbage på en bogey. Vi prøver lige et par her. Eller en birdie. Nej. Det er anden runde, så vi er lidt trætte. Så det er også forståeligt, at jeg begynder at suppe lidt nu. Men selvfølgelig stadig ikke, det er ikke godt nok det her. Ellers fin runde, 1 og 3 under. Det er meget acceptabelt. Filmen er klar nok til DM nu, men vi må se hvordan det kommer til at gå der. Supperen lidt her til sidst, men sådan er det. Man skal lige holde hovedet koldt. Der er lige stretch lidt.